Den nordiske rekord i denne vægtklasse her i stød, den er på 206,5 kilo og er en meget gammel rekord sat af den svenske verdensmester Bo Johansson så sent som helt tilbage i 1971. Men her har vi den nordiske mester 1985, som skal forsøge med hans sidste og yderligere lægge afstand til nummer 2. Og det var et let vægt. Og ingen tvivl om, han skal nok få det fra start. Det kan han ikke. Og der kan man se, det er svært at spå.